Hallo og velkommen til. Jeg er simpelthen blevet spurgt så mange gange om, hvordan jeg har fået så meget XP. Og som I kan se, jeg er helt i level 1, så jeg ved ikke, hvorfor I spørger så tit. Nej, jeg er på en anden account. På min normale account, der er lige pt. Er i level 85. Så jeg blev tit spurgt, hvordan jeg får meget XP. Så jeg tænkte, jeg vil lige forklare en lille video, hvordan jeg gør. Og så håber jeg, at det kan hjælpe jer. Den nemmeste måde, hvis I ikke allerede har gjort det, det er simpelthen de her nye punch cards. Og det fungerer lidt ligesom, i stedet for weekly challenges, bortset fra, at der ikke er ligesom mange af dem, eller der er mange, men der kommer ikke ligesom mange nye, som der gør weekly challenges. Men der er både de her dailies, dem kommer vi lige tilbage til. I virkeligheden er det, kan man ikke gøre sådan, at den starter ved den, ja, så kan man trykke på den, eller hvad? Sådan der, perfekt. Så går det, okay. Men det er også derfor, jeg lige går ind på den anden, så kan man se, hvad det giver XP og sådan ting. Det kan man ikke på min normale, for jeg har klaret alt. Jeg er nørd. Så vi kan se, så ved hver punchcard, der er der 5 stages. 12, 14, 16, 18 og 20.000 XP. Det vil sige 80.000 XP alt. Sådan er det med de fleste, ud over de to nyeste, der er kommet, og dem, der kommer i fremtiden. Fordi Epic, de ved godt, at de ikke har givet så meget XP ved at spille Battle Royale. Så de har valgt at buffe det. Men hvis du klarer hele den her questline, så får du simpelthen 80.000. Det gør du dem alle sammen, ud over de to her. Big Mouth og... hvor den anden? Og Grimfable, de to der, de to nyeste, de giver 30.000 per, det vil sige, at de giver 150.000 XP i alt, eller ja, 300.000, hvis du lægger dem sammen. Derud så får du også, hvad skal du klare en quest? Nu kan jeg se dem her. Jo, her der får du 500 XP. Og så er jeg ret sikker på, at det er 550 eller 525 måske ved den næste, og så stiger den en lille smule, så du får også XP ved at klare de forskellige quests. Derud får du også noget guld, hvis du mangler det, men det er egentlig det her, det er sådan det vigtige, fordi man skal klare den ret mange gange, før det er worth at sådan grind. Så den nemmeste måde, det er at klare dem én gang. På den XP, ja, det burde give sig selv. Så selvfølgelig også de daily, og de random. Eller den her, den er altid den samme. Hvor du har 5 quests, du skal klare. De resetter hver dag kl. 13. Nej, ikke 13, undskyld, 15, hvis jeg ikke klarer det. Og den her, den varierer, og den her, den varierer. Her der får du simpelthen en random character, som er på mappet, som du så skal klare quest fra. 3 stykker hver gang. Den her, den varierer også. Den kan både være sådan, at du skal klare med de 4 grønne quests, som er uncommon, eller bedre. 3 blå, 2 epic, eller en legendary. Så den nemmeste måde, det er simpelthen at finde den karakter, du får her, og så klare alle 5 stages til den, så har du klaret alle dem her. Og de er worth nu. Det var det i starten, der gav de 17.000 XP, så det er næsten ingenting for at klare så meget. Nu giver de altså 30.000 XP per, så det er 90.000 om dagen, hvilket alligevel... lidt over et level. Hvis man laver et level, som man kan se, så er det over næsten over to levels faktisk. Og så de weekly, hvor du får den ene ved at klare en daily punch card, den i sig selv. Den anden, altså spent bars, det gør man nok også. Automatisk får du 50.000. De gav vist 67 til starte med det. Det ved jeg godt, fordi de er nerfed, men det har de. Og så er der den her. Den har jeg aldrig klaret hver gang, fordi der er ikke lige så mange, der spiller Fortnite for tiden. Så top 10 med venner, den er lidt svær. Den har jeg klaret én gang, tror jeg. Men ja, det er hvad det er. Som jeg også kan se her, så hvis jeg er her i normal, så er questen her. Hvis jeg går ind og skifter til Team Rumble. Skal vi se, hvor er Team Rumble? Jeg kan se Team Rumble nogen steder der. Så er questen anderledes. Så det vil sige, at det mode, du får questen i, det er også der, du skal klare dem. Førhen, der kunne man godt klare dem på tværs. Det kan du ikke mere, virker det ikke som om. Så nu er det sådan her. Lille update. Det er sådan, at Fortnite har valgt at buffe de her challenges, som du har klaret. Altså hvis du har klaret punch card en gang, så når du klarer dem igen, så får du mere XP, end du gjorde for en dag siden. Så der hvor du får omkring de 500, så får du mellem 2500 til 3750. Så det er alligevel næsten 6 gange så meget, som du gjorde før. Så nu er det faktisk muligt at grinde de her challenges, Team Rumble eller sådan noget, og stadig få en masse XP. Eller ja, igen, hvorfor noget mere, end du gjorde før. Så hvis man vil mange levels, så er det også en mulighed. Det er bare lige, det er lige blevet addet nu. Så jeg tænkte, det må jeg lige hurtigt fortælle. For at jeg ikke klare det. Ja, videre. Ja, nogle af dem er nemmere at klare i det normale. Eller nogle er faktisk, nogle skal du klare i det normale. Men nogle er nemmere at klare i Team Bumble, fordi at du kan bare respawn, og så kan du gøre det hurtigt. Så hvis du lige ved, hvad hele questlinen er, den kan vise dig senere, sådan, hvis I ikke er klar over det. Så ved I inden, om vi skal gøre det i Team Bumble eller ej. Men ja, nogle der er for eksempel, at du skal snakke med en karakter, eller du skal snakke Ioguards eller noget lignende, og det kan du ikke i Team Rumble, så det er du nødt til at klare i det normale. Og fordi du skal klare den ene stage i det normale, så skal du klare det hele i normale, hvis det giver mening.
Ja. Og hvis du så skal have en quest i Team Rumble, hvis du ikke er klar over det, så det gør I simpelthen ved de der telefoner, som er pisse til, der ringer hele tiden. Men det er den eneste måde, du kan få questene på i Team Rumble, fordi karakteren netop ikke er der. Og så er der så fire random NPC'er, der gerne vil give dig en quest. Eller det kan være fire, det kan også godt være en, hvis du er heldig. Hvis den, du skal bruge, så ikke er der, så må du gå videre til den næste. Og der er stort set en telefon hver busstoppested og hver tank. Så der er rigeligt af dem, de burde til at finde. Hvis du har problemer med at klare noget, så vil jeg foreslå, at I tjekker fortnite.gg, hvis I ikke allerede kender det. Det er en meget praktisk hjemmeside, som egentlig bare viser hele mappet. Og så viser den, så trykker spawns, viser den alt, der overhovedet er af spawns. Tænk på mappet, der viser, hvor der er guards, hvor der er wildlife, der kan se, der er dyr der, der er bål, der er kister. Zoom ind, så bliver det mere specifikt. Det lægger helvede til, for jeg er det hele tiden til. Man kan gøre det her, hvis du gerne vil se, hvor der er kister. Så viser den, i det område her, der er 13, eller Kasperen 13, hvis du zoomer ind, så bliver det så mindre og mindre, og så kan du se det mere specifikt. Her kan du se hver hus, for eksempel. Og du kan se upgrade benches, du kan se vending machines, du kan meget. Det er mega smart. Men det man så også kan, det er, at du kan se, blandt andet, hvor karakteren spawner hen, så du kan se det. Du kan se dem alle sammen der, så kan man snakke med dem. Men du kan også gå ind til de enkelte. Hvis jeg nu gerne vil have hende her, Kort, jeg ved ikke, hvad man siger hendes navn. Så viser den de forskellige stages. Den første, nummer 2, nummer 3, nummer 4 og nummer 5. Det er den rækkefølge, du får questen i. Den her kan man godt klare i Team Rumble, kan du se. Collect Sniper Rifle, det kan du godt i Team Rumble. Deal damage med AR eller en Sniper Rifle, det kan du også godt. På headshots, det kan du også godt. Gør damage 30 sekunder efter, du har gemt dig i en høstak, en skraldespand eller et toilet der. I også Team Rumble, det kan du sagtens. Og hvis du så vil se, hvor de er henne, det kan man også gøre, bum, så viser den, hey, der er omkring en skraldespand, zoom ind, så vil du se præcis, hvor de er henne. Du kan se, i Dirty, der er rigtig mange skraldespand, af en eller anden grund. Ja, faktisk rigtig, rigtig mange. Så kan du se det, og i sammen med den næste dans på toppen af bjerge, kan du også se, hvorhen det tæller henne. Så der, du kan simpelthen se hver eneste NPC, hvordan du klarer de forskellige quests, og I kan se de nyeste. Big Mouth og hvor den anden Grim Fable, de er her. Så det bliver opdateret forholdsvis hurtigt. Så når der kommer en ny quest, hvis I er i tvivl, så kan I se dem herinde også. Kan se Grim Fable, det er noget med at hunte nogle dyr og en harpun eller sådan noget. Så, ja. Den første del, den kender I nok alle sammen. Fordi altså, det er jo under quests. Det giver mening, at det er sådan, man får XP. De næste to måder, det ved folk ikke lige så meget om. Det er sådan, at hver dag klokken 15, der resetter både daily quests og sådan ting. Der kan du simpelthen gå ind i Creative. Det jeg gør, det er, at jeg stiller mig AFK i hoppen her, og så ser jeg noget Netflix eller noget YouTube eller laver noget mad eller andet i mellemtiden. Og så står jeg AFK, eller ja, min computer står tændt, i en time og et kvarter hver dag, fordi du får faktisk XP ved at være ind i Creative. Du får 25.200 XP over 5 gange på hvert kvarter, du spiller op til 5. Så det vil sige, hvis du går ind klokken 3, når det misætter, og du så kommer tilbage kvart over 4, så har du været inde i 5 kvarter, og så har du fået 126.000 XP, for du får 25.200 XP over 5 gange. Ja. Yeah. Så det er en meget nem måde at få noget XP hver dag, hvor du ikke rigtig skal lave noget. Man kan også godt gå ind og spille map, hvis du har lyst til det. Men det magter jeg ikke altid det, selvom bare FK sensier eller eller andet. Man skal dog være opmærksom på, der er en lille bug lige pt med Creative. Det plejer ikke at være der, men der er en chance for, at du bliver smidt ud. Og det er ikke noget med, at du FK, det er bare fordi Crazy bugger. Så du skal lige være opmærksom, lige kigge ind, måske efter en halv time, om du stadig står inde. Hvis du ikke gør, så gå ind igen og fortsæt. Så ja, det er en nem måde at få noget XP på. Og til jer, som ikke tror på, at det er en ting, så kan jeg lige vente til, at der er gået et kvarter. Og så kan I se, at hey, der er der XP. Nu står jeg lige og venter. Den bug er altså stadig Creative af en eller anden grund, selvom det har været ude, jeg ved ikke, hvor mange år efterhånden. Som I kan se, nu er der en time tilbage. Ja, det... Ja, yeah, det er de stadig ikke fikset. Altså det er første gang, jeg har stået AFK. Eller jeg har ikke stået AFK, jeg har hoppet rundt, fordi jeg keder mig. Og jeg gider ikke gå væk i 15 minutter. Men det er første gang, jeg har oplevet, at den er kommet her. Og ikke ind på et map. Men, så det kan også godt ske. Så vær opmærksom på det. Bam! Så er der sgu XP. 25.200 XP for Crazy Playtime. Og det var for et kvarter, så hvis jeg står en time mere, så er jeg sikkert i nogle højere level, men det gider vi ikke. Ja. Yeah. Den sidste måde, du kan få XP på, det er igennem Imposter Game-modet, som
kom for noget tid siden. Det skal dog siges, det er ikke så effektivt, som det har været. Det var virkelig OP i starten. Jeg fik også lige et par levels af det. Ikke så meget. Nu lyder som jeg sidder og nørder det hele meget. Jeg tror, jeg fik 3 eller 4 levels. Tre levels ved at gøre det her. Jeg ved, der er nogen på Twitter og Reddit, der er kommet i level 500 igen på den her måde. De har så ikke noget liv overhovedet, åbenbart, men det er nogen, der gør. Det er sådan, at ved at spille Imposters, der får man 300... Det går den nu, før var det mere. Nu får du 350 XP for at spille hvert minut, og jeg er ret sikker på, at det er en aktiv spil. Så den der mode-proces, den tæller ikke. Så får du 500 XP for at starte spillet, 1000 XP for at færdiggøre et spil, 1000 ekstra hvis du vinder, 1000 XP for at dræbe, mens du er imposter, 500 XP for at sabotere nogen, mens du er imposter, og 1000 XP for hver opgave du klarer, mens du er en agent. Den måde folk udnyttede det der på, det går ikke nok stadigvæk, men det var mere effektivt før, det er at de laver en private lobby, de er 4 mand, queuer op. Så er der en, der bliver imposter, og tre, der ikke gør. De tre, der ikke er imposters, de løber rundt og klarer alle de tasks, de kan, indtil de vinder. Imposteren, han må kun sabotere. Så han får lidt XP også. Han må ikke nakke nogen. Og så klarer de alle de der tasks, og får en masse XP. Og så går de bare igen. Og så den der imposter, det er sur show. Men når man gør det mange gange, så burde man sådan være lige imposter lige mange gange. Cirka. Ja, det er nok ikke helt, men sådan cirka i hvert fald. Og nu får du, hvis du er heldig og gamer det meget, så kan du vist få 6.000 XP per game. Og før, der kunne du få op til 30.000 XP. Så det er sådan en tredjedel af level, når du sådan kommer lidt højt op. Og ja, det er nogen, der har udnyttet rigtig meget, som er grund til, at de har fjernet det, fordi det var for voldsomt. Og de så har buffet Battle Royale, fordi det skulle være mere even på den måde. Så hvis du keder dig rigtig meget og har tre venner, der er lige så nørdede som dig, så er det stadig en mulighed, men ja, det er ikke lige så effektivt, som det har været. Men det er simpelthen måderne, du kan få XP på i den her sæson, i hvert fald lige for now. Hvor ikke der kommer sådan nogle events, hvor der er nogle quests ved at klare nogle ting ind i nogle creative maps, som der har været de sidste par sæsoner, hvor du får en del XP. Men det er der så ikke lige nu. Det er det, der er for nu. Så ja, hvis du kunne lide videoen, så meget gerne smide en like. Det er så stor pris på. Så må jeg skrive noget i kommentaren, hvis jeg har nogle spørgsmål. Jeg tænker, jeg har besvaret det meste. Ellers så må jeg skrive, så må jeg forklare, så godt jeg nu kan tekst. Så må jeg også godt abonnere på kanalen og give videoen et like. Det vil også have stor pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Ja. Yeah. Hej.